Halløj til YouTube. Det her det er Noselfie. Jeg spiller Moonblood Trash i League of Legends med min fætter Yasuo, Lukas Falk igen. Jeg er ikke gået top for, og det er også derfor jeg vælger Trash. Jeg ved ikke om han er den rigtige til at gå top med Yasuo. Og så har vi en ranker som går jungle, og to der jeg ved ikke hvem der går midt af de to. Jeg er ikke så god til sådan noget midt og sådan noget. Jeg er vant til at være ranker og gå jungle. Ja, så lad os se hvad den her bliver. Det bliver fedt, håber jeg i hvert fald selv. Men sidste gang surrenderede de jo. Det skal jeg også have lagt. Det er fedt nok. Jeg kan bare bedre lide når man vinder sådan helt rigtigt. Så det håber jeg næste gang. Eller den her gang, hvor vi vinder 100%. Så 2 sikker kommer lige om lidt, så er jeg her igen. Og så er jeg her igen. Men nej, Sofie er ikke med den her gang. Hun skal nok, vi skal nok tage et game, men hun er ikke så god endnu, så jeg er i gang med at træne hende op. Så jeg tager bot game med hende nok, når vi skal spille sammen. Så bliver det nok kun bot game. Så fedt team jeg har, mand. Så nu venter vi bare på, at den skal gå i gang. Det ligner alle næsten er 100% undtagen nej, hvorfor kan jeg ikke sige det? Undtagen Twisted Fate. Hvis man det er sådan, man udtaler ham igen. Jeg er heller ikke lige den bedste. Min fætter er 10 gange bedre end mig. Jeg er i level 25, han er i level 30 på League of Legends. Så venter vi bare på, at vi skal gå i gang. Det kan være, måske Sofie lige ringe mig op på Skype her imens. Så må jeg lige lave en del 2'er. Det må jeg vel gøre, hvis hun gør det, fordi jeg ved ikke, hvordan jeg sætter det på pause endnu. Det skal jeg nok få ordnet, bare roligt. Men så kommer der nok en del 2'er, hvis hun ringer mig op. Så det bliver kun hvis. Det er lidt pinligt at, sådan, at lave det her på YouTube, fordi jeg ved, jeg er ret dårlig, og jeg ved heller ikke, om jeg vælger nogle forkerte ting og sådan noget. Så det bliver sådan lidt, ja. Okay. Hvorfor kan jeg ikke stave? Er det sådan, at man staver til trash? Trash? Jeg regner med det. Er det okay med trash? Der er der noget galt. 2, 3, 4, 5. Hen. Jamen, normalt spiller jeg med bot. Ja, okay. OK. Jeg tror bare, der var en anden, der gik bot med. Nej, det kan det jo ikke være. Jeg havde ikke tænkt mig om. De skrev alle sammen sådan noget ADC, noget mid og noget jungle, og så havde jeg ikke tænkt på, at min fætter skrev top. Så selvfølgelig. Jeg kommer og hjælper nu. Shit, mand. Ej, der er allerede teamfight næsten. Nej, det er der sgu måske ikke. Ved jeg ikke. Der er allerede fight i hvert fald hernede af, så det bliver sjovt at se, hvordan det kommer til at gå. Der kom første kill, ligner det. Shit. Der skal jeg ikke gå fuld krig, jo. Jeg er vant til ranker og spille med ham. Det er også der ham, jeg spillede med sidst. Jeg tror næsten, jeg ville have været bedre med ranker, men det kan jeg ikke klage over, jo. Så det bliver bare, hvordan det bliver, jo. Så må vi se det. Okay, så fremte jeg ikke ordentligt. For det fail egentlig. Sådan der, så får jeg i hvert fald killet, hvis der ikke er. Sådan der. Skal jeg lige have noget liv hurtigt. Og noget mana her. Er der stadig krig? Nå. Jeg troede vi var slut nu, mand, allerede. Så flasher han forkert. Fuck, hvor er det fedt, mand. Fail det der. Fedt, mand.
allerede 3 kills. Hvad sker der for det der? Ups. Allerede 3 kills, man. Fuck, hvor er det fedt start. Start, er det ikke bare start på engelsk? I don't know. Jeg kan anbefale vores første video, som hedder Minecraft No Selfie, og det er med bindestreg mellem no og selfie. Den kan jeg godt anbefale, vil jeg selv sige. Jeg synes, den er meget god. Det der fangs, du. Jeg skal gerne skjøre det her, så kan jeg lige... Ej, pis. Det kunne være fedt, hvis jeg havde fået dem der. Så vi er allerede level 2. Vi fører allerede level over dem. Fuck, hvor er det fedt, faktisk. Det er sgu nice, det der. Det er sgu bare nice. Det er nice, når man får sådan noget. Kan jeg lægge min... Hvad laver du? Nej, jeg har ikke lavet den. Jeg har ikke taget min... Hvad skal der der? Nå... Jeg hjælper, hvis der kommer en teamfight. Jeg står lige og holder dem lidt imod her, tror jeg. Her, prøv at fange dem lidt. Det kan vi ikke gøre. Ja, det er nok meget godt. Ranker. Nej, jeg går nu tilbage. Godt, det der. Ranker får vel... Så Ranker dør på den dag. Fuck, jeg vil blive sur på ham. Så vil jeg blive spille bedre Ranker end ham. Shit, den der skal væk med det samme. Og så skal vi lige have dig hurtigt. Herover. Kom så. Kom så. Kom så. Kom så, din bitch. Væk med dig, bitch. Nå, jeg glemte, de havde nok også... Gør lige sådan noget. Jeg ved godt, det skal gå i de der år. Ja, jeg øver mig stadig med Trish. Jeg tror, næste gang jeg laver et game, så bliver det nok med Gnar, hvor jeg går midt måske. Ham har jeg nemlig også ved, så det kan være, det bliver ham måske. Nej, pis. Jeg havde regnet med, at han var derinde. Jeg havde bare ikke regnet med, at jeg ikke kunne få ham der. Jeg havde ikke mine totem, det var derfor, jeg ikke kunne se ham. Jo, selvfølgelig, mand. Igen, hvorfor har jeg ikke gjort det? Og så, nej, så bliver jeg sgu... Det går ikke for godt, mand. Men de presser os da heller ikke 100%, så det er jo vel okay, faktisk. Bam, så har vi ham. Nej, så laver han forkert, hvad? Jeg tror, jeg vandt til Gnar Old, eller sådan noget, jeg bare havde prøvet at bruge der. Det ved jeg ikke helt. Her, kom med i bussen her, hvis du vil. Så kan jeg fange dig her. Nej, det kunne jeg sgu ikke. Det er først nogle sekunder til. Så kan jeg fange dig. Nej, hvorfor er jeg så noob med ham? Jeg har ellers klaret det bedre en gang, kan jeg huske. En gang. Ja. Men shit, jeg prøver lige at tage dem lidt ind til de kommer tilbage selvfølgelig, men jeg ved ikke, hvor meget jeg kan holde dem tilbage selvfølgelig. Det er også lidt begrænset, ikke? Bam. Okay, jeg skal tilbage nu, ellers dør jeg. Det ved jeg allerede med sikkert. Recall. Bam. Det ser meget godt ud, synes jeg så. Sådan, skriv til mig nede i kommentarerne, fordi igen, jeg ved ikke, hvad for nogle ting, jeg skal købe til ham her. Jeg kunne kigge på internettet. Det kunne jeg faktisk sagtens have 2 skærme herovre på den anden side. Men ikke lige nu, det gider jeg sgu ikke. Men det kunne jeg faktisk godt gøre næste gang, hvor jeg kigger på internettet, hvad der er godt til ham. Fordi at, eller til Gnar i det hele taget. Fordi jeg er heller ikke lige den bedste til at vælge ting. Jeg tager bare de recommended, og så håber jeg på. Eller de... Jeg ved ikke, hvad de hedder. Er det ikke... Nej, det er... Shoppen her. De er bare recommended ting til ham. Jeg ved ikke, om det er en fejl. Men skriv til mig, hvis jeg skal kigge på internettet næste gang. Eller bare jeg skal blive ved med at tage de recommended. Nej, men nu glemte jeg at købe totem igen, mand. For det mand, hvad laver han? Jeg kunne ikke have taget ham, jo. Nå, det kan godt være, det var klogt. Ja, cool. Og selvfølgelig på et tidspunkt, så laver jeg nok noget, når vi får 10 subscribere på vores bruger, eller abonnenter, eller hvad den, er det ikke det samme, tror jeg, hvis. Så vil jeg lave en, der kommer nok 2 konkurrencer, måske 3, jeg ved ikke, hvor mange der kommer, men hvor de kan blive ven med mig, en konkurrence, hvor en af jer kan blive venner med mig på Lead, hvis I har lyst. Så,
Ja, men 10 subscriber. Nej, de er 5. Fail. Selvfølgelig. Of course. Kom så. Væk med dig. Det gider jeg sgu ikke have det der. Oh, sorry. Ja, det kan jeg sgu gøre der. Nej, hvorfor er... det flabber det der. De er gode, dem vi spiller imod, men hvad mange kills som min fætter har fået? Han har fået 1, men han stod 2 gange. Det er ikke lige hans dag igen. Han plejer ikke at dø så mange gange, men det kan godt være, at han laver syg comeback til sidst, det ved jeg ikke. Jeg prøver lige at tage hende der hurtigt. Ej, shit. Jeg har ikke nogen potions, man. Fuck, hvor det fail der. Jeg er tilbage med dig. Nå, okay, fail. Laver sådan en fail, hvor jeg kaster den sådan foran om, som om sådan her, gå hen, til det her. Jeg tror, jeg... Nej, ups. Det der, det... Oh shit, det var en anden en. Det var ikke så godt, det der. Not good. Oh shit. Ej, pis, mand. Kom nu. Yes. Nej, han døde, mand. Det ved jeg ikke, om det er min fejl. I don't know. Om man kan sige, det er min fejl, det der. Ranker er gået op. Fedt, kan jeg se. Og jeg sagde også ranker, top and jungle. Så det var egentlig okay. Ja. Hvor er det fejl, det der af mig. Jeg ved ikke om det... Jeg vidste ikke, jeg havde glemt det, men vi havde en lige sendt på vores hold. Så jeg skulle hen og kigge på ham, om han var en marker der, ikke? Og så blev jeg bare overvældet. Jeg synes, det var meget fedt, at jeg ikke døde af ham der. Så han fik... Eller var det ham? Nej. Jeg fejler helt vildt lige nu i at huske at snakke. Men den her video, den bliver jo som sagt lagt op på... Nej, hvad er det, jeg skal til at sige? Jeg tror, jeg livestreamer eller sådan noget. Jeg ved ikke. Jeg er helt væk. Det er fordi, jeg tænker på, at på et tidspunkt skulle jeg lave det der livestream, så vi kan livestream. Nej, lige siden jeg kommer tilbage, og han har blue buff. Ja, han er der. Og jeg skal lige hjælpe. Tristan. Kadang. Og Kadang. Tryk. Nej, hvad laver han, mand? Hvorfor kunne han ikke trykke der? Bam, kill. Boom, shutdown. Flash. Nej, det kunne jeg ikke nå. Nej, hvor er det surt ellers. Nej, hvor var det surt. Ej, hvor var det surt, det der. Sorry. Ved jeg ikke, skal man købe den her så? Nej, det skal man nok ikke. Nu skal jeg købe min. Den der, men jeg tror først, jeg køber den røde i stedet for her, fordi at jeg kan se, at de ligger mange af dem der op. Ranker er gået ned til os. Nu må jeg hjælpe godt, egentlig. Men I kan også sige, hvad for nogle mænd, fordi jeg vil have fået råd til noget RP igen. Så sig, hvis der er nogle mænd, I gerne vil se mig spille. Det kan godt være, at jeg ikke spiller sådan nogle... Jeg tror ikke, jeg er så god til sådan noget. Jeg tror faktisk, Trash er den eneste, jeg er rigtig god til, som er sådan en, der bliver lidt tilbage og sådan noget. Men jeg synes selv, jeg er meget god til tanks i hvert fald. Det er også dem, jeg har flest af, så vidt jeg ved. Der er der ikke en deroppe? Nej, det var der måske ikke. Det så jeg måske bare forkert. Ej, jeg kan ikke bruge 4 endnu, mand. Dejlig ability pause. Ja. Trash what? Hvad? Nå, ja, jeg skulle nok have lavet en wild i stedet for den her. Ja, det kan godt være, jeg skulle have gjort det, men jeg tror, jeg går tilbage lige om lidt og køber den, faktisk. Fordi at det er nok meget klogt med en rod. Gå med dig, bitch. Kom her. Godt fanget. Nej.
Oh shit. Ja, jeg hører elektromusik lige nu. Jeg ved ikke, om I kan høre det faktisk. Det ved jeg ikke. Fail. Gå med der. Han brugte han ikke old der på noget, han ikke kunne. Hvad brugte han old? Fail, hvis han gjorde det. Det ligner et old for mig i hvert fald, synes jeg. Nej, det var godt ellers lavet der. Jeg forstår slet ikke sådan noget IB. Hvad fuck er det? Sådan noget ved jeg overhovedet ikke, hvad de mener med det. Men nej, hvorfor gør jeg også sådan noget her? Sådan, hvad er det? Jeg tror, jeg glemmer nogle gange, jeg er tank, så nogle gange går jeg bare fuld af mok og prøver at tage dem helt vildt. Men så finder jeg så ud af, sorry, I'm not tank. Men jeg skal ikke købe den her gang. Sådan der. Sorry. Ej, hvad fuck er det, jeg skriver? Sorry, Sorry. Nej. Sorry, Bach. I don't know. Ja. Men hvad hedder... Se vores første, det har jeg sagt. Se min første League of Legends video. Fordi den, der spiller jeg ranker i den. Night Hunter ranker hedder den vist. Jeg har et skin til ham der. Og der spiller jeg igen med min fætter. Og der siger jeg sgu da ikke slutning. Det har jeg vist allerede gjort. Men så kan I ikke huske den mere. Jeg skal lige se, hvor de er henne. Og nu er min totem jo stadig ikke helt god endnu, så det bliver jo heller ikke så godt, vel? I'm failed so much. Gå med jer, minions. Gå med jer. Dø med jer. Skal jeg lagt en totem lige om lidt derinde? Kan jeg se, fordi ellers bliver ham der angry på mig. Shit. Der er noget videre, jeg skulle. Kom så. Tryk på den. Ja. Jeg ved ikke hvorfor. Nogle gange kan jeg godt lide det bare. Skal jeg lige hjælpe med lige sendt deroppe? Jeg har i hvert fald snart min totem, jeg kan bruge i midten. Nej, jeg hjælper bare her. Jeg hader ham der vi kæmper imod med den der. Jeg kan ikke huske hvad han hedder. Hvad hedder han? Hernede, det står hernede lige. Nej, ikke lige sind. X-Real. Et eller andet. Jeg kan ikke lide ham, jeg synes han er irriterende. Men han er god champ, vil jeg sige. Men jeg kan ikke finde ud af at spille ham. Og så synes jeg han er irriterende at kæmpe imod. Så det er sådan en... Ikke fordi at han er... Ja, en dårlig champ. Men det er bare ikke lige mig at spille ham. Så det skulle nok være nogle andre champs I skal... I kan også bare skrive ned i chatten, hvad for nogle champ I synes der er gode. Hvad for nogle champ I godt kan lide at spille med... Der kommer til Old Vest, hvor ligger han hen, så lurer og venter på os. Han ligger der, fordi at jeg har lagt ind. Så kan jeg bruge... Nej, jeg fangede en skud ikke. Ej, mand, mit fejl igen. Jeg har lagt to tommer hele vejen ned her, så vi godt kan se dem for det meste. Det ligner, at Yasuo kommer ned til os. Og Ranker måske også. Jeg ved i hvert fald, Ranker er her lige nu. Nej. Så er jeg godt nok forbi, vil jeg sige, men... Shit, hvad sker der her? Nej, Flash. Det gider jeg sgu ikke at lege med det der. Det gider jeg sgu ikke at høre på det der. Og jeg kan se Twisted Fate er lige kommet derover, ellers er han teleportet tilbage. Ja, Twisted Fate er derover. Så hans portal. Jeg kan lige gøre sådan her. Jeps, han kommer der. Pas på. Nej, hvorfor kan jeg ikke fange dem, hvor jeg er nu, mand? Helt til vilden. Og jeg går nu med, mand. Speed på. Nej, det er ikke godt det der. Not good. Jeg har godt tilbage nu. Det kan jeg sgu ikke. Yes, I'm falling back now. Shit, mand. Der er allerede nogle teamfights, synes jeg. Faktisk ikke så store endnu. De er ikke alle med, kan jeg se. Men der er alligevel nogle små nogen. Det kan også være, at de bare distraherer, og så har en eller anden ond plan i ærmet, som jeg ikke kender til.
Sådan jeg kan se Fiora, så vidt jeg vil huske, hun hedder Fiora. Er deroppe. Heroppe. Og hun presser vel, imens der er mange minions, der presser der, imens vi presser lidt hernede. Men ikke så meget alligevel. Nå, nu går min fætter midt. Jeg slog øjet i dag, der var en af mine venner, der skubbede mig lidt. Så jeg selv lidt slør med det ene øje. Skubbede mig ind, og så fik jeg en gren lige i øjet. Jeg tror ikke, der skete noget voldsomt, men det går ikke ondt mere, men det irriterer bare. Sådan en irritering. Ej, hvor han irriterende ham der. Han hedder Yum. Og så et eller andet foran. Go mere. Go away. Ja, det kan hun godt tage selv. Wow. Go mere. Hvad var det, jeg ville sige? Jeg kan få... Nej, så gik de væk. Jeg kan godt lide Trash. Jeg synes, han ser sej ud. Jeg skal blive bedre til at spille ham, synes jeg. Mine 3 yndlingschamps er nok Trash, Gnar og Rengar. Ja. Det er lidt det. Sådan lidt. Trash, Gnar og Rengar, det er nok nogle rigtig gode champs, synes jeg selv. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Sig, hvis der er nogle spil, jeg skal prøve at spille, eller jeg skal spare op til, eller sådan noget, købe, så jeg kan filme det og sådan noget. Hvis der er nogle bestemte spil, jeg har noget... Jeg tror også, jeg kommer til at filme noget Titanfall. Noget Call of Duty, Advanced Warfare. Noget... hvad mere? Noget... Det ved jeg ikke. Payday måske, jeg har lige fået det, så jeg er heller ikke så god til det endnu, men det fik jeg ikke går, hvis. Så, nej. I forgårs. Og så, hvis I ikke har set vores andre videoer, så vil jeg sige det, men også i de andre videoer, eller i den første video, vi har lavet, som er en Minecraft gameplay, med Sofie og en hemmelig gæst, der vil jeg sige, der ligger et link ned til Twitch-bruger, den hemmelige gæst Twitch-bruger, som er en af mine venner. Jeg synes, han er rigtig... han laver nogle gange noget League of Legends livestreams og sådan noget. Og ja, det synes jeg bare helt klart, de skal tjekke ud. Det er en rigtig fed kanal, synes jeg. Det kunne være fedt at få den op og køre ordentligt. Der er allerede... han har jo ikke mange følgere indtil videre, men ja, selvfølgelig altid gerne have flere jo. Det vil jeg da også gerne have. Hvorfor der er lidt teamkrig dernede, det kan de godt klare, tror jeg, imens jeg presser her. Giver den her mig attack speed egentlig? Nej, det gør nok ikke. Det giver mig nok kun full speed. Eller... hvad er det hedder egentlig? Moving speed, det var det hed. Nej, ikke Fiora. Nej, det er min... hun er sådan en ærkerival for mig. Det er altid hende, jeg vil dø mest til. Det er sådan Fiora. Shit, skal jeg hjælpe deroppe måske? Hvordan går det deroppe? Shit. Man, de har meget liv tilbage. Jeg tror lige, jeg går derop og hjælper lidt. Nej. Sorry team, jeg havde ikke set, de var så stærke. Jeg troede kun lige, de skadede lidt, men jeg troede godt, I kunne holde ud, teammate. Jeg er lidt bange for, at jeg møder på en af dem herinde, så det er sådan lidt scary for mig. Jeg kan se, at de har snakket vores turret. Jeg kan ikke komme mod dem direkte, så jeg må nok flashe her, og så gå her, og sådan, så de ikke når at tage mig. Det kan de nemlig. Sådan der, så er jeg her. Nu skal vi nok hjælpe lidt her. Jeg kan se vores minions er i gang. Deroppe. Hvad er det, jeg snakker om? Og hvad hedder... hvis jeg havde cam på, så kunne I se mig lave alle mulige mærkelige ansigtsudtryks. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg var lige ved at sige eller noget. Shit. Ham havde jeg ikke set. Hvorfor havde jeg ikke set ham nu? Ej, fail. Sorry. Jeg ved ikke, om man skal sige sorry. Det skal man vel egentlig, hvis man er sådan lidt dårlig hele tiden. Det vil jeg i hvert fald skrive. Så kom der bas på mig.
Hvor nice. Nej, det er fail det der. Hvorfor brugte jeg sådan en? Vi presser i midten nu. Kom så. Pres. Push. Bam. Og så ville det være fedt, hvis I godt kunne lide den her, ikke? Og så se lidt med noget anbefaling til nogle af jeres venner. Det kunne være rigtig fedt, hvis I ville det. Hvis I kan lide det, selvfølgelig ikke sådan noget med, at vi vil have jer til at gøre det, hvis I ikke kan lide det selvfølgelig, men ja, hvis I godt kan, så vil jeg det. Synes I skal anbefale, er det teamkrig hernede eller sådan noget? Nu kommer ham der. Lag. Jeg ved ikke om I kunne se det, men der var helt vildt lag for mig. Shit. Nå, det kom lige hurtigt. Jeg ved ikke om I kunne se det der. Men han døde hurtigt igen, kan jeg se. De var også alle sammen omkring ham, bare at være klar til at dræbe ham. Der kommer hans ult. Det lyder sikkert helt fucked up, men det gør det ikke i mine hører. Ej, kom nu væk, mand. Hvor er det fedt, det der. Fuck, hvor er det nice, vi nåede det der. Det synes jeg godt nok var fedt, det der, vi nåede væk fra dem. Det havde jeg aldrig regnet med, vi havde. Hvad laver min fætter nu der? Hvad laver du nu der, mand? Nå, han kommer der. Trash. Det er simpelthen bare lige kamp lige, når det er sådan, hvad med tårnene, det kan vi ikke se her. Der har vi fået nakket 1, 2, der plejer at være 2 på hver side, de har fået nakket 1 der, så må det være, også vi har fået nakket 1 der. Det ligner lidt det samme, vi fører hvis med 1, så vidt jeg kan regne ud lige i hovedet, fordi vi har 2 der, og vi har 1 der, 1 der. Ja, vi fører med 1. 1 tårn fører vi med, det skulle ikke meget, vi fører med. Alligevel, Rank er død. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan hjælpe heroppe, men det når jeg måske ikke helt, hvis jeg... Jo, nej, hvor går det ikke godt, det der. Jo, min fætter hjalp der. Fuck, hvor er det fedt. Shit, jeg fanger ham der. What? Nej, sorry. Nej, det er sorry, KS, det der. Nej. Sorry. KS. Nej, sorry, KS. Nej, hvor er det fail, det der. Shit, ham der skal bare gå med sig. Fuck, sorry, KS, man. Nej, hvor er det fail, det der af mig. Nej. Sådan noget kan jeg blive helt nedenover. Jeg fik et KS, mand. Nej, jeg hader KS. Jeg hader det. Men jeg synes også, det er irriterende, når nogen siger KS, når de er i gang med at løbe, og så man kan se, at de andre ikke når dem. Og så fordi man tager dem, selvom man kunne se, at de andre ikke når, eller mit team ikke nåede dem, ikke? Og så skriver de KS, det synes jeg også er flabet. Men det der, det var mit eget KS. Det er 100% mit KS. Det er 100% min fejl. 100.000%. Jeg skal hjælpe med dragen. Run! Der kommer dragen. Jeg kan også lægge en totem der. De er allerede rukket en gang, kan jeg se. Lupa! Shit, nu er det væk. Ja, vi fik dragen. Så er det væk med os. Gå med dig. Ja, hvor er det fedt det der. Ja, hvor er det fedt alligevel egentlig, at vi fik ham. Selvom det ikke var mig, der dræbte ham, så bliver jeg glad for, når det er mit team, der dræber ham. Det er sgu nice. Og vi fik dragen. Og så det var kun mig, der døde i den der fight der, så er det jo fint nok. Okay, der døde min fætter så også, men eller Yasuo, jeg ved ikke, om jeg skal kalde ham min fætter, eller sådan, jo, jeg selvfølgelig kalder jeg ham min fætter, men jeg ved ikke, om det lyder mærkeligt, om jeg skal sige min fætter hele tiden. Skriv det ned i kommentaren, hvis I synes, jeg skal lade være. Jeg håber, I ser den sådan. Jeg håber ikke, det er for kedeligt for os at se mig, der spiller lead her. Shit, man. Vi fik dragen. Det var fucking nice alligevel. Jeg håber, man må bande på YouTube. Ellers bliver den her video bandet, sikkert. Bandet. En god joke. Nej, fucking dårlig joke, faktisk. Bandet. Ja, bandet. Ja.
Kan vi tage den der på et tidspunkt egentlig, hvis de ikke når? Ham der kan nok... Nej, okay. Han rammer sig heller ikke. Det er nice nok, vel? Når de ikke rammer mig, så er det vel. Jeg tror, jeg går bot lige og hjælper lidt der. Men skriv om, hvad I synes om den her League of Legends. Skriv om, at jeg skal blive ved, eller skriv sådan lidt, hvad jeg har lyst til. Så hvis I skriver nogle grimme ting, så praller det af på mig. Sådan, jeg kan også slet beskederne. Sådan. Jeg er ligeglad, hvad I skriver. Sådan. I kan fake it mig helt vildt, hvis I har lyst, men jeg er sgu ligeglad, hvad I skriver. Fake it mig, hvad fuck er det, jeg snakker om også? Fake it mig, det tror jeg ikke engang, man kan sige. Der skal hjælpes. Der skal sgu hjælpes. Nu kommer de alle. Nej, hvad går den? Nej, lige send for lige. Hvad? Nå, let's take it. Okay, så forstår jeg det bedre, sgu da. Shit, løb. Det skal jeg sgu ikke kæmpe det der. Så flasher jeg lige over på den anden side hurtigt, og så løber jeg lige ind her. Det gider jeg sgu ikke at lade med ham der. Jeg kan hjælpe i midten her, men ellers kan jeg ikke hjælpe. Det gider jeg sgu ikke at lege med, hvis det var sådan. Godt lavet, det der Yasuo. Jeg tror også, jeg skal købe Yasuo. Hvad synes I, folkene? Skal jeg købe Yasuo? Skriv det ned i kommentarerne. I kan ikke svare mig. Så er der Ace. Nu skal vi push. Nu løb. Kom der. De spawner først om nogle par sekunder, så det er fine. Fine of time. Jeg synes det er okay godt lige nu. Vi klarer det godt nok. Så mange gange er det heller ikke død. Mit team er død mange flere gange end mig nogle gange. Jeg prøvede lige at få Tyrant. Det ved jeg ikke, om man må med ham her, men det prøvede jeg. Så skal der kæmpes. Det går godt, mand. Shit, vi tager dem hurtigt. Prøv at se, lige så snart de alle sammen er døde, ikke? Så prøv at se, hvor hurtigt det går. Nu har vi allerede helt inde. Det er sgu da fucking fedt. Sådan der, vi er allerede inde hos dem. Og vi skal op helt vildt meget. Nej, jeg vil lige vælge KS. Hvad laver jeg? Jeg kan gøre sådan her, sådan, så de ikke kan komme rigtig nogen steder. Gå med dig. Ja, nej, hvorfor går jeg ikke til siden på den der? Hvad laver jeg, mand? Hvorfor går jeg ikke på siden? Jeg tror, jeg blev stresset og sådan, og bare sådan, lad mig komme væk. Det kan være, jeg tror, jeg slutter den her sådan lidt nu. Og så laver jeg... Nej, det kan jeg ikke. Nej, det kan jeg sgu da ikke, når vi er nået 30 minutter. Jeg tænkte på at lave en del 2, men det kan jeg ikke lige nu. Der er allerede gået 30 minutter, og vi er snart vundet, så det er sådan... Hvorfor skulle jeg stoppe det nu? Det ville da være helt væk af mig. Og jeg tror også, I vil blive her irriteret over det, tror jeg måske også, hvis der kommer en del 2. Er dragen ikke respawn snart? Først om 1 minut. Og vi kan ikke tilbage lige nu, vel? Hvad er vores... nej, vi kun lige 16 og sådan noget. Push? Er det ikke push, han mener nok? Hvad? Jeg forstår ikke det der. Det ved jeg ikke, hvad han mener med det. Skriv det ned i kommentarerne, hvis I ved, hvad han mener med det der. Jeg kender ikke så mange forkortelser, eller hvad man mener med sådan noget der. Jeg ved det der med GJ, good job. KS, killstill. GG, good game. WP, well played. Oh shit, det skal jeg ikke lege med det der. Den skader den der, mand. Det er derfor, jeg synes, at jeg hader hans ult. Det er sådan en lang rækkevidde, og så er det bare sådan et... Der skader helt vildt meget. Men sideskin nok alligevel. Det må jeg sgu indbede om. Sideskin. Ja, så er der speed til os. Så er det speed sgu. Så er det sgu speed, og så tager jeg ham der, og så dam. Så er der krig nu. Nu er der sgu krig. Så der er lige der, bam. Klam. Fuck, det er en syg teamfight, mand. Syg teamfight, det der. Er det ikke Ace? Jo, så skal det presses, mand. Det kan godt lyde forkert, men I skal ikke tage det forkert, okay? Så det er ikke min fejl, hvis I gør det. Det kan man også sige. Det kan også være jeres skyld, jo. I skal sgu ikke tage det forkert. Jeg ved ikke, hvad forskellen er på de der 2 minutter. Jeg bare den der. Ja. Når vi ses, folkens. Hej. Vi vandt.